København har en udfordring. Fjernsynet kører, mens vi spiller spil på vores iPads, og vores elektroniske apparater står altid på standby, klar til at underholde os, når vi har lyst. Vi er uopmærksomme på vores elforbrug, og det går ud over vores private pengepunkt og miljøet. Vi spilder simpelthen værdifulde ressourcer og penge. Problemet skyldes for det første, at vi ikke forstår vores elregninger, og vi kan ikke forholde os til måleenheder som kilowatt. Så kan vi af gode grunde heller ikke rigtig forholde os til, hvor meget eller lidt energi vi bør bruge for at være normale. For det andet synes flertallet af os ikke, at vores personlige forbrugsdata er synderligt spændende. Vi forholder os generelt kun til det, når der kommer et brev med elregninger eller elmåleren skal aflæses. Hvordan kan vi bedst løse denne udfordring? Vi tror på, at en løsning skal findes via involvering og forståelse. Vores idé til en løsning er tjenesten Datalogik. Servicen henvender sig til den almene borger og giver indsigt i og kontrol over dit elforbrug. Først modtager borgeren en sms med en tekst, en illustration og et link. SMS'en afsendes, når 80% af borgerens forbrugsloft er nået. Ideen om forbrugsloft er inspireret af telebranchen, hvor en kunde får en påmindelse, når der er brugt eksempelvis 80% af den månedlige data. Den korte tekst og tilhørende illustration forklarer, at borgeren har brugt 80% af sit månedlige elforbrug. I slutningen af sms'en ses et link, der så leder videre til en digital platform, hvor borgeren kan få indsigt i sit forbrugsloft. Platformen er udformet som et personligt kontrolpanel. I kontrolpanelet har borgeren via den blå bjælke mulighed for at justere, ved hvilken procentdel af forbrugsloftet en notifikation ønskes modtaget. Borgeren kan også indtaste et personligt forbrugsloft, og dette loft sammenlignes med lignende bolig- og familietyper. Servicen tvinger dermed borgeren til at tage stilling til, hvad vedkommendes forbrugsloft skal være, og gør samtidig borgeren opmærksom på, hvis det estimerede forbrugsloft ikke overholdes. Dermed imødekommer Datalogik det adfærdsmæssige problem, som Københavns Kommune forsøger at gøre noget ved, men på en måde, så alle borgerne kan forstå konceptet.